Det var da dejligt med noget sol igen. Efter sådan en uge med regnvejr nærmest hver dag og hele tiden. Vi har fået 20 mm en uge eller noget, så det er bare meget frygteligt. Nu trænger vi til noget solskin, og det ser heldigvis også ud til, at det kommer nu. Nu ser det til, at der kommer en rigtig god periode, så det er dejligt. Det trænger vi godt nok til. Men jeg går rundt heroppe ved ridebanen, fordi vi er lige ved at lave noget hegn. Der skal lige hegnes ind her til en hest, de kan gå rundt heroppe ved ridebanen og gå lige og få det her græs af. Det er jo vokset noget voldsomt til det græs. Men samtidig så går jeg også lige ved siden af hestebinderen. Så kan vi lige kigge på dem. Der har vi lidt udfordringer med dem. Den ene udfordring der er, det er voksen heller på græs her, kan I se. Det er ikke nemt at høste. Der skal noget solskin til. Og det er fordi, der er sået græsudlæg i til hestene. De giver græs på her til vinter. Men vi har jo de her hestebønner her. Den her, den er ved at poppe helt op. Den er ved at være overmoden. Så de skal jo snart til at høstes. Men samtidig så har vi nogle hestebønner, der er begyndt til en hel blomster igen. Begynder at sætte nye bælge. Kan jeg ikke lige få øje på nogen lige her. Men igen, der er en mere her, der er ved at... Der er bælgen, den er ved at smide hele bælgen, den her. De skal snart til at høstes, det er vi godt nok nødt til. Vi har snakket om, at vi skal skårlægge dem, fordi... der kommer en der. Vi har dem her. Helt grønne. Så er der ikke klar til at høste. Dem er der en del af, fordi at... de er jo begyndt at blomstre igen, de her hestebønner, og det er... virkelig ikke nemt at finde ud af, hvad vi skal med dem, fordi... Jeg tror godt nok, vi er bare nødt til at høste dem her, fordi så nu kan vi se dem der er ved at poppe op. Vi har snakket om, at vi skal skårlægge dem, men hvis vi begynder at skårlægge dem her, så mister vi de bælge, så mister vi de bønner her. De er allerede snart mistet, men de falder af. Vi skårlægge dem, det er jeg sikker på. Jeg er også bange for at samle skidt op igen, når vi skal skårlægge så. Nu fandt jeg lige en plet, hvor der er mange flere af de grønne her. Og det taler virkelig for at skårlægge, at vi får dem lagt ned og tørre, så de forhåbentlig kommer med igennem majtaskeren, og kommer med op i tanken. Fordi der er jo en del lige her. Men vi er lidt splittet omkring, om vi skal skårlægge, fordi vi er bange for, at vi ikke kan samle op igen, når vi først får lagt det ned. At det kommer til at ligge så langt ned, at vi ikke kan samle op. Fordi de skal jo klippes nærmest helt ned ved jorden med skårlæggeren, og så har de ikke rigtig noget at ligge på, når vi skal samle dem op. Nu har jeg lige prøvet at åbne dem op her. Sådan 2 bælge. En der er helt grøn, og en der er klar til høst. Moden. Så den her bælge her, den åbne gik jo bare nemt op. Den poppede lige op. Den anden, den skulle sådan rykke op for at kunne få den her til at komme ud. Og den er også helt blød inde i her. Den her hestebønner, de andre, de er hårde, som de skal være. Men det er jo vilkårene i år. Vores den er bare fuldstændig mislykket. Den har slet ikke været til at arbejde med, fordi den har bare igen heste begynder at blomstre igen, og ja, vårbyggen og havren har sat masser af grønskud, så sådan er det i år. Jeg håber det bliver bedre næste år. Normalt kan vi lige bruge frontlæsseren til lige at presse pælen i, men det kan de godt nok ikke lige her. Der er jorden godt nok for hård. Selvom man skulle tro, det var blødt op nu, alt det vand der er kommet, men så har jeg lige fundet de tunge skyts frem. Så må det jo have en tur med den her i stedet for en benzinpælehammer.
Så blev jeg færdig med den hvide snor. Så skal jeg lige trykke under tråden på. Og det med at blive gøre med den her. Så blev det middag. Vi er ikke helt færdige med den indhegning endnu, men det må vi lige tage bagefter. Men nu fik jeg lige et lille kig på, hvad vi også bruger meget tid på. Det er at lave indhegning til de heste og flytte heste og sådan noget. Så det bruger meget tid på. Men jeg tænker, at i næste uge, der får vi travlt. Med den vejrudsigt, der er. Hvis det bliver det vejr, det må vi håbe, det gør. Så skal vi have slået en masse enge og lave hø i dem. Og så skal vi også have høstet sidst korn. Har vi lige en 20 hektar, så når vi skal have høstet, så jeg regner med, at der bliver travlt næste uge. Vi ses!